velkommen til Yoga på Toppens lille adventskalender. I dag kan du glæde dig til en lille kort mindfulness øvelse, som jeg kalder der er. Prøv at sætte dig til rette i en god stilling. Rul lige skuldrene tilbage og tænk, at nu hviler armene rigtig godt, enten i skødet eller på knæene. Træk din hage en anelse ind. Slap af dit ansigt. Slap af ud over skuldrene og ud i armene. Og så tager du lige en dyb indånding ind gennem næsen og ånder langsomt ud igennem næsen. Og se om du kan finde ind i lige være dig, være til stede det næste lille stykke tid. I der er meditationen, der skal du øve dig i at være vidne til verden, uden at dømme det du oplever. Så med lukkede øjne, så prøv at være opmærksom på alt det, der kommer til dig her og nu. Det kan være tanker, det kan være fornemmelser fra kroppen, det kan være følelser. Lige meget hvad det er, så hver gang der kommer en ny ting til dig, så sætter du ord på med sætningen der er, efterfulgt af det du oplever. Det kan være, der er lyden af stemme. Der er bekymring. Der er spænding i skulderen. Alt, hvad du har, føler og tænker og gør, det sætter du ord på med sætningen der er. Du kan bare lade opmærksomheden og tankerne flyve derhen, hvor de vil. Og følg efter. Følg efter som et vidne til dine egne tanker. Og skulle tankerne stikke helt væk fra meditationen, så prøv at vende tilbage ved at sige, der er flyvende tanker. Der er at komme tilbage til meditation. Måske du har lagt mærke til, at jeg prøver at undgå at bruge jeg, mig og mit, for at se dig selv udefra som den her observatør. Så brug nu her de næste par minutter til at følge med dine tanker. Det du oplever, prøv at se om du kan lade være med at se noget af det som godt eller skidt, men bare som noget der er.
Meditationen er slut. Giv dig selv et klap på skulderen for, at du lige er stoppet op her i din hverdag. Brugt lidt tid på dig selv. Fulg med dine tanker. Se, hvad de indeholder, uden at det er nogen, du behøver at reagere på. Tak for nu. Tak for i dag, og rigtig glædelig jul.